Jeg er mega træt af det ord. Ja. Altså, det er sådan et ord, man bruger til at dunke andre folk i hovedet med, fordi at det, man mener, at man laver, er bedre end noget andet. Jeg synes bare tit, jeg har oplevet, at de mest små ting kan betyde utrolig meget for nogen, og de største ting kan betyde utrolig lidt. Så det vil sige, at en eller anden historie, der politisk har et eller andet enormt, eller har en enorm tyngde, den er fuldstændig ligegyldig, og den er glemt om 5 minutter. Og et eller andet lille menneske, som oplevede et eller andet for 2 år siden, kan betyde alverden for alle andre. Så jeg synes, det public service er pisseirriterende.